i pyjamas på trapperne er klar. Bananer i pyjamas, de løber ned i par. Bananer i pyjamas på bamse jakkutar. Men vi ved jo godt, at begge to er rigtig rar. Bananerne og bamserne havde besluttet, at de ville sove i telt i bamsernes have. De havde taget dem hele eftermiddagen og aftenen med, at få teltene slået op. Lad os så se at komme i seng, inden det bliver helt mørkt. Det syntes de alle sammen var en god idé, og så begyndte de at gøre sig klar til natten. Honningkager! Ja, yeah, det er mine yndlingskager. Det er også mine yndlingskager. Jeg må nok hellere passe på. Så hjælper jeg. Husk nu, at vi alle skal dele dem. Jeg stiller dem lige her, hvis nogen skulle blive sulten i nat. Og så kan vi alle sammen finde dem. Godnat, alle sammen. Godnat. Men bananerne gik ikke i seng. De ville lave sjov med bamserne og lave lyde uden for teltet. Hvad var det for en frygtelig lyd? Og hvad var det for en uhyggelig lyd? Ja, hvad var det for nogle frygtelige og uhyggelige lyde? Nå, dem. Det var nok bare honningkageuhyret. Hvordan ser han ud? Han er meget høj. Højere end det højeste træ. Og tyk. Tykkere end den tykkeste elefant. Og han har hår overalt. Mere hår end en bjørn. Tror I, han vil spise vores honningkager? Det tror jeg. Tror du også, B2? Ja, han vil sikkert også spise dåsen. Men så skal de i hvert fald ikke stå herude. Nej. God idé. Vi tager dem med ind i teltet. Men så... Så hvad? Så kommer han ind i teltet og tager dem. Jeg tror faktisk, vi alligevel sætter dem herude. Jeg vil faktisk slet ikke have nogen af de honningkager. Du sagde, det var din yndlingskager. Ikke mere. Hvad nu ikke fjollet? Der findes overhovedet ikke noget honningkageuhyre. Jeg går i seng. Godnat. Jeg går med dig. Også mig. Godnat. Bananerne troede, de var meget snedige. De fandt på at lave andre lyde for at skræmme bamserne. Det lyder ikke som noget honningkageuhyre. Det lyder faktisk mere som et par bananer i pyjamas. Det er bananerne. Vi troede, I var honningkageuhyret. Ja. Undskyld. Vi gjorde os selv lidt bange. Ja. Se nu på vores telt. Det er alt for sent at slå det op igen. Så er der kun én ting at gøre. Hvad er det? Vi må gå ind i huset og sove. God idé. Godnat. Vent lidt. Vi er alt for bange. Vi tør ikke gå hjem i mørket. Ja, så kom bare hjem og sov hos os. Kom. Hurra! Godt. Så fik vi ordnet det. Ja. Så ser jeg komme i seng. Vi kan da ikke gå i seng før. Før hvad? Før vi har spist alle honningkagerne. Yuppie! Jeg kan også godt lide honningkage. Bare jeg også kunne få en.